Hej og rigtig hjertelig velkommen til. Jeg hedder Anne, og det er mig, der er stifter af Livs- og Vidensmentoruddannelsen. Og i dag der har jeg inviteret Natalie Dalsgaard til en samtale og en snak om Natalies passion og hendes virke, og selvfølgelig også, hvordan det var for hende at være med på uddannelsen. Og jeg har glædet mig sindssygt meget til at snakke med hende, og hun er lige her. Så jeg tænker, jeg vil bare byde hende rigtig hjertelig velkommen. Velkommen til, Natalie. Mange tak, Anne. Tak, fordi du vil invitere mig med på den her lille podcast. Jamen, det er så dejligt. Det er så godt at se dig. Og jeg tænker sådan til alle dem, der ikke kender dig, har du ikke lyst til at fortælle lidt om sådan, hvem du er, og lidt om, hvad du laver i din forretning, og jeg vil også rigtig gerne have, at du fortæller sådan om din passion. Jo, det vil jeg rigtig gerne. Det vil jeg rigtig gerne fortælle om. Jamen, jeg hedder jo som sagt Natalie Dalsgaard, som du sagde. Jeg er 21 år, og jeg er mentor. Jeg har valgt at kalde mig selv for mindset mentor. Jeg ved ikke, om det er en reel titel. Det er bare noget, som jeg synes var fedt at kalde mig. Fordi at jeg arbejder med unge kvinder og deres mindset. Jeg hjælper folk med at dykke ned i deres fortællinger og dykke ned i deres syn på verden, deres syn på livet og deres drømme. Og hjælper dem med at skabe et støttende og positivt mindset, som kan hjælpe dem med at tage handling på deres drømme og blive den person, som de gerne vil være, og leve det liv, som de gerne vil leve, uanset hvad. Om det er rigtigt eller forkert i samfundets øjne, eller whatever det nu kan være. Jeg hjælper dem med ligesom at bryde de barrierer, som kan holde os tilbage fra at ture at være den, vi er, og ture at leve det liv, som vi ønsker os. Det er sådan meget det, jeg laver i min forretning, og det, jeg brænder for. Mm. Jeg bliver sådan virkelig nysgerrig, og det tænker jeg måske også, at nogle af dem, der gør, eller som lytter med, gør det her med, hvordan kan det være, at det sådan er blevet det her, der er blevet sådan din metier. Nu sagde du mindset mentor, det ved jeg ikke om er en titel. Jeg tænker, det er perfekt, det er den perfekte titel, men jeg tænker, hvor er det sådan, altså, hvordan kan det være, at det sådan er blevet det her take, du har ind i dit virke? Ja, det er jeg glad for, at du spørger om, fordi det handler jo rigtig meget om min egen rejse. Altså, jeg startede med at blive interesseret i personlig udvikling, da jeg var 15 år. Sådan ret ungt. Jeg blev introduceret af det fra min kusine, som begyndte at arbejde med det selv, og jeg så ligesom, hvad det gjorde for hende, og synes, det var mega spændende. Så jeg begyndte selv at arbejde med mit eget mindset og mine egne tanker, og dengang var det meget sådan noget med at tænke positivt om mig selv og om verden, og sådan positive affirmations. Og siden da har det bare udviklet sig rigtig meget. Det var ligesom, da jeg investerede i min første coachingforløb hos en coach, da jeg var 18 år gammel, at jeg ligesom fandt ud af, okay, det her kan virkelig noget. Og det var der, jeg ligesom blev inspireret til selv at gå samme vej. At jeg vil også gerne hjælpe andre med deres egen udvikling, fordi jeg har selv ligesom set, hvad det kan gøre for os. Jeg har set, hvad det kan gøre for vores livskvalitet og vores følelse af mening med livet, at vi giver os selv lov til at arbejde med os selv og få brudt nogle af de begrænsninger, som holder os tilbage. Fordi jeg selv netop jeg var en meget usikker teenager, jeg var meget usikker på mig selv, og havde svært ved at stå ved alle sider af mig selv, og svært ved virkelig at være mig selv i verden. Og at tro på mig selv, og tro på, at mine drømme, de sådan tanker, jeg gik med, at de kunne lade sig gøre. Og det har jeg virkelig fået igennem personlig udvikling, og det har jeg fået igennem at arbejde med flere forskellige coaches og mentorer. Jo blandt andet dig, Anne, det har jo virkelig været det, der åbnede rigtig mange døre for mig, og åbnede mine øjne for, at der er så meget power i vores mindset og vores tanker. Og det kan virkelig gøre en kæmpe forskel, og det er det, som jeg gerne vil være med til at gøre for andre. Jeg vil gerne være med til at skabe den forskel i andre mennesker, fordi jeg selv har mærket det på min egen krop og i mit eget liv. Ja, du har virkelig, det er virkelig, virkelig fedt at se den udvikling, du har været igennem, også bare fra da vi to snakkede sammen og lærte hinanden at kende der helt i Ja. starten, ikke? Altså, og til der, hvor du står i dag nu.
Det er virkelig, virkelig fantastisk. Men jeg får sådan lyst til at dykke lidt ned i det her, fordi man kan sige, livs- og vidensmandsuddannelsen, den er jo rigtig mange ting. Den er jo også personligt udviklende i den grad, men det er jo ikke noget, jeg går ikke ud og siger, at man skal tage den for alene at arbejde med personlig udvikling, men det er jo en del af den. Har du ikke lyst til sådan at prøve at sætte dine egne ord på, fordi nogle gange er det lidt svært for mig, fordi jeg jo ikke har været studerende på den af gode grunde. Men hvordan den sådan, hvordan du sådan vil beskrive de her forskellige nuancer eller elementer, som er i uddannelsen? Jo, jeg kan prøve, fordi som du siger, så er uddannelsen jo bare så meget. Altså, det er jo ikke kun det ene eller det andet. Det er jo en helt vild, fed og magisk rejse, som på den ene side netop er den her personlige udvikling, som man ikke kan lade være med at gennemgå, når man arbejder med mentoring, og man arbejder med at finde ud af, hvorfor et arbejdsliv man gerne selv vil have. Og opbygge en forretning, en selvstændig forretning, som jo er det, som jeg og flere af de andre på mit hold gjorde undervejs på uddannelsen, og vi kom jo virkelig meget ud af vores komfortzone, og jeg tror, det er meget det, der gør, at der er sket den udvikling, i hvert fald for mit udkommende, er, at jeg fik et rum, hvor jeg fik lov til at teste mine egne grænser, og komme ud over mine egne grænser, komme ud over min egen komfortzone, og virkelig mærke, at det er trygt for mig at gøre. At det er trygt for mig at træde ud af min komfortzone, og at prøve nye ting, og gøre nye ting, også selvom at de måske ikke er perfekte til en start, fordi at det var noget af det, som jeg døjede rigtig meget med, da jeg gik ind til uddannelsen, kan jeg huske, at jeg var altid hende den dygtige pige, hende perfektionisten, som skulle gøre tingene rigtigt i gåseøjne. Og det fik jeg virkelig sat på prøve på uddannelsen, fordi jeg blev kastet ud i nogle ting, som jeg ikke havde prøvet før. Og for mig var det, som især udviklede mig jo. Det var, at jeg netop bare blev kastet ud i tingene, men også blev grebet. Altså jeg blev jo virkelig grebet af både af dig og de andre på holdet. Det fællesskab, der er, det er helt ubeskriveligt. Altså det var, og er stadig sådan den mest sete sådan gruppe af mennesker, eller den gruppe af mennesker, hvor jeg har følt mig mest set i mit liv, fordi at vi gennemgik alle sammen mange af de samme ting. Vi oplevede mange af de samme følelser og glæder og frustrationer i løbet af det år, hvor vi var sammen. Altså. Og man blev forbundet på en helt anden måde, end jeg har prøvet tidligere i mit liv. Og det var også en af de ting, som jeg fik med mig, at det er okay for mig at møde op som hele mig og være autentisk, og også i situationer, hvor jeg er på dybt vand, og hvor jeg føler mig usikker, og ikke har været før, hvor tingene er nye for mig også. Det er også trygt for mig at stå i, og det er trygt for mig at møde andre mennesker, når jeg også er et sted som det. Så det var noget af det, som sådan var den personlige udviklingsside af det, for mit udkommende i hvert fald, men så er der jo også det helt andet aspekt i det, som netop er det her med at bygge en forretning. Da jeg gik ind til uddannelsen, der vidste jeg jo godt, at jeg gerne ville være selvstændig på den ene eller den anden måde. Jeg vidste godt, at det sådan var i den retning, jeg ville, og jeg vidste godt, at det var noget coaching eller noget mentoring. Og fordi jeg var så ung, jeg var 19 år, tror jeg, vi snakkede sammen. Du er virkelig, du er helt klart den yngste, vi nogensinde har haft med. Men fordi jeg var så ung, så havde jeg jo den her følelse af, jeg har ikke nogen faglighed at tage med mig. Fordi det var der jo rigtig mange af de andre på holdet. Jeg kunne se, der var yoga-instruktører og fysioterapeuter og jurister og alle mulige forskellige fagligheder, som folk havde med sig. Og dem havde jeg ikke. Jeg havde ikke nogen færdig uddannelse på det tidspunkt. Og for mig var det rigtig vigtigt, at jeg kunne få nogle værktøjer, og jeg kunne få en faglighed med mig, som faktisk kunne styrke mig på min rejse, sådan at jeg ikke behøvede at gå ud og lave psykologi, eller gå ud og uddanne mig til terapeut, eller sådan et eller andet i den stil, fordi det var sådan de muligheder, jeg ellers kunne se.
Ja. Så jeg fandt ligesom min faglighed i uddannelsen på en eller anden måde, og føler, at jeg blev så meget klogere på det her med at være mentor, og det her med at arbejde med mennesker. Samtidig med, at jeg jo lærte helt vildt meget om at drive forretning. Jeg lærte virkelig meget om, hvordan man kommer i gang med det, hvad processen er, hvordan man skaber et godt produkt, hvordan man kommer i gang med hele den proces, og finde sin målgruppe og være på sociale medier og markedsføring. Det var sådan en virkelig en god kombination af alt muligt forskelligt, som jeg kan ikke se, at det findes andre steder. Og jeg tror ikke, jeg ville have fået det andre steder, hverken i sådan, på det private marked eller i det traditionelle uddannelsessystem. Jeg tror på ingen måde, at jeg ville have fået det samme, hvis ikke jeg havde fået uddannelsen her med. Så for mig var det virkelig sådan et sammensurium af alle mulige forskellige ting, som jo har ført mig til der, hvor jeg er i dag, hvor jeg netop har sagt mit job op for at gå fuldtid som selvstændig. Fordi det er det, jeg brænder for, og nu har jeg evnerne, nu har jeg værktøjerne, nu har jeg den viden, som jeg føler, jeg skal bruge for at kunne udleve min drøm, og gå all in på det, og det er den fedeste følelse. Ja, det er så vildt. Det er så vildt. Det er så vildt. Og jeg vil også bare sige, at du er jo, altså, shit mand, du er den 16-19-årige, og dengang jeg snakker med dig, altså, jeg var så blown away, fordi, som du også snakker om, så mange af de andre har jo måske været ude på arbejdsmarkedet i mange år, og har ligesom en eller anden faglighed, de kommer ind i, og så bliver mentoring sådan den der overbygning, de putter på. Men det er også fuldstændig rigtigt, som du siger, det her med, at det mentorfaglige fundament gerne skulle være så stærkt, at det kan bære i sig selv. Og det synes jeg jo, du er et rigtig godt eksempel på. Altså det her med, at vi kan godt, fordi vi arbejder med det så utroligt grundigt, som vi gør. Der er så mange praksistimer, og der er rigtig, rigtig meget teori, og nogen synes også, at der er utrolig meget læsestof. Men det her med virkelig at få det der solide fundament ind i at kunne samtale eller arbejde med grupper, eller hvordan man ligesom har lyst til at arbejde med mentoring, men virkelig få det der håndværk ordentligt ind, og det synes jeg, du er sådan et godt eksempel på, og du gør det jo simpelthen så mega, mega sejt. Men Natalie, jeg sidder og tænker sådan, der kan jo godt være nogen, der lytter med derude, som sidder så og tænker sådan, okay, men er det her som må noget for mig? Hvad tænker du, at man skal være for en slags, for at kunne trives på den her uddannelse? Fordi der er mange ting i den, og man skal mange ting i løbet af den tid, det var, og som du også siger, det er ud af komfortzonen. Ja. Og det var det også rigtig meget for dig. Så hvad tænker du er vigtigt, hvis man skal overveje det? Ja, jeg tror, det der er nok allervigtigst, er, at man går ind til det med en lyst til at lære, og en lyst til at udvikle sig på den ene eller den anden måde, hvad end det er i ens faglighed, eller om det er fordi, at man ser, at man gerne vil være selvstændig, eller man bare kan mærke, at man skal noget andet, og man har lyst til at blive klogere på, hvad det andet så skal være. Jeg tror, det allervigtigste, når man går ind til sådan en uddannelse, som livs- og vidensmandsuddannelsen er den her følelse af nysgerrighed, og den her oprigtige interesse i at blive klogere på sig selv, og blive klogere på sit arbejdsliv. Og det er jo især for folk, som har en interesse i at blive selvstændige, og har en interesse i at opbygge deres eget. Det var i hvert fald noget af det, som jeg kunne se fyldt rigtig meget på uddannelsen, og som jeg også synes var mega fedt. Det var jo perfekt til mit behov og til mit ønske. Så jeg tror, hvis man har en interesse i at kunne godt tænke sig at blive selvstændig, og kunne godt tænke sig at arbejde med mennesker, men måske føler, at man mangler den der faglighed og den der samtaleteknik og evnen til at kunne være i det element. Det får man virkelig, virkelig ind under huden på uddannelsen. Netop fordi det er både kombinationen af teori og praksis. Altså, man får jo virkelig
både den teoretiske del med, som jeg synes jo, det var nogle vildt fede bøger og ting, vi læste på uddannelsen, og jeg blev så meget klogere på rigtig mange af dem, og bøger, som jeg jo ikke ellers nødvendigvis ville have fundet, eller læst, givet mig tid til at prioritere at læse. Men jo virkelig noget, man tager med sig. Og for mig var det også, altså det er jo så meget ude af komfortzonen, det bliver ved med at vende tilbage til, men der er så mange ting i det. Men altså det her med at have de her samtaler, for eksempel, fordi det havde jeg jo ikke prøvet før. Og det var noget af det, jeg virkelig følte, at jeg havde brug for at kunne få gang i min egen virksomhed. Så hvis man også er et sted, hvor man føler, at jeg mangler den der viden om, hvordan gør jeg det? Hvordan har jeg en samtale med nogen på en professionel måde, og på en måde, som giver resultater, og som sætter refleksioner i gang på en god måde. Hvis man mangler det, og føler, at man har brug for noget viden om, hvordan man gør det, så er det virkelig også noget af det, som man lærer og bliver klogere på uddannelsen. Fordi man netop får øvet det så meget med de her 200 praksistimer, som i hvert fald var tilfældet for vores hold, ikke? Altså, hold kæft, jeg fik virkelig øvet, og det var virkelig værdifuldt, altså fordi jeg blev netop tvunget til at få trænet det og få øvet det, også selvom at det skræmte mig helt vildt meget i starten. Det er jo det, og grunden til, at I jo også øver så meget, altså det er jo fordi, at jeg ved fra andre, for eksempel coachuddannelser, at mange står der bagefter, og selvfølgelig har de øvet sig lidt, og de har øvet nogle teknikker, men de har bare ikke øvet sig lige så meget, som de måske kunne have brug for, fordi det kræver virkelig noget, for at vi tør gå derud og sige, jeg kan det her, jeg er mega dygtig til det her, og jeg vil gerne tilbyde det til dig. Så kræver det altså også, at vi virkelig sådan føler, når vi skal sætte vores eget navn på, at vi kan det, og at vi virkelig føler, at vi kan det, og ikke bare noget, vi siger, vi kan, men at vi ved, vi kan. Fordi vi har gjort det igen og igen og igen og igen og igen og igen og igen, og så videre og så videre. Både med nogen, man kender på holdet, men også med prøveklienter undervejs, ikke? Jo, lige præcis. Og det, jeg tror ikke, jeg ville have kunne stå ved, altså det, som jeg laver, det arbejde, som jeg laver i min virksomhed, hvis ikke jeg havde haft den øvelse og den træning undervejs. Altså fordi det er netop meget det der med at vide med sig selv, at jeg kan fandme det her. Jeg ved, at jeg er god til det her. Jeg ved, at jeg har styr på det. Så tør man også lettere at gå ud og begynde at sælge sine produkter, sælge forløb eller samtaler, eller hvad end det nu er, man kommer til at skulle skabe. Det er mega værdifuldt at få den træning med, fordi det også giver en selvtillid og en tro på sig selv. Ja, Natalie, jeg tænkte sådan på, når du sidder og fortæller om alt det her omkring din oplevelse i forhold til både det her med teorien, øve i praksis, komme ud af komfortzonen og alle de her ting. Sådan, jeg tror, der er mange, der har sådan en idé om, hvordan det er at være på en uddannelse. Og der er livsvidenskabsuddannelsen måske en lille smule anderledes. Så jeg tænker sådan på, og det er jo ikke så længe siden, du har været på uddannelse måske, eller det ved jeg i forhold til mange andre, er det ikke så længe siden, du har været på uddannelse. Så hvordan oplevede du egentlig det at være på uddannelse, men måske på en lidt anden måde, end du har været vant til at være på uddannelse? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi jeg var jo faktisk under en anden almindelig uddannelse, imens jeg var på livs- og vidensmandsuddannelsen. Så jeg har jo godt sammenligningsgrundlag. Jeg tror, sådan den største forskel for mig, okay, der er flere ting. Der er flere forskelle. Men en af de ting, jeg sådan kommer til at tænke på, er, hvor praksisnært undervisningen var på livs- og vidensmandsuddannelsen. Hvor at man godt kan føle nu, den uddannelse, jeg var i gang med at tage, var den her kontoruddannelse, hvor det jo var meget sådan skriftlige afleveringer og opgaver og svare på sådan spørgsmål, finde de rigtige svar i gåseøjne og alle de her forskellige ting. Ja. Hvor at man jo på livs- og vidensmandsuddannelsen virkelig får reflekteret over nogle ting. Det handler jo ikke om at finde det rigtige svar altid. Det handler jo om at starte samtaler. Det handler om at reflektere. Det handler om at dykke dybere i tingene og undersøge ting og være nysgerrig.
at blive klogere på sig selv, og blive klogere på den forretning, man gerne vil skabe, eller det arbejdsliv, man gerne vil leve. Og der var rigtig meget dialog, rigtig meget samtale, og rigtig meget prøve tingene på egen krop, som man ikke nødvendigvis gør på en traditionel uddannelse. I hvert fald er min oplevelse, at der er det mere det her med at sidde og lytte til en, der fortæller, og så skal man selv ligesom finde på det rigtige svar, eller skrive en opgave, eller gøre et eller andet i den stil. Og det var noget af det, jeg synes var rigtig fedt ved uddannelsen, fordi jeg er jo sådan en type, som egentlig de første år af mit liv, har jeg jo været meget typen, der godt kan lide, at der er et rigtigt svar, og kunne sætte 2 streger under tingene, men på uddannelsen fik jeg virkelig mulighed for at åbne op for en anden side af mig selv, hvor at jeg netop bare fik lov til at være nysgerrig, hvor at der ikke behøvede at være et rigtigt svar, der er ikke noget facit i tingene, men jeg fik lov til at udforske, jeg fik lov til at være nysgerrig på tingene, og reflektere på en anden måde, end der bliver lagt op til på andre uddannelser. Så det var noget af det, jeg synes var virkelig, virkelig fedt, fordi jeg netop fik lov til at udforske en ny side af mig selv, og fik lov til at være i et undervisningsmiljø, der var på en anderledes måde, og lagde op til nogle andre ting, og nogle andre snakke, end ellers, hvad jeg havde oplevet. Og så noget af det, som også var forskellen, synes jeg var, som jeg nævnte tidligere, det fællesskab, som vi fik på holdet. Fordi vi var jo et relativt lille hold, vi var 9, tror jeg nok. Og man bliver jo bare så tæt knyttet med hinanden, fordi at ikke nok med, at vi jo mødes hver måned, flere gange om måneden, til onlineundervisning, eller til de her fysiske undervisningsgange, men vi havde jo også studiegrupper, hvor vi mødtes enten hver uge, eller hver anden uge, eller hvordan det nu lige blev aftalt, og i flere timer ad gangen, og snakkede med hinanden, og vi havde snakket ud over det, fordi vi havde jo så mange ting til fælles i forhold til den proces, vi gennemgik med uddannelsen, og med vores forretninger, og vores egen udvikling. Og vi connectede på en helt anden måde, end hvad jeg har oplevet på tidligere uddannelser. Som jeg snakkede om, så er det nok det fællesskab, hvor jeg har følt mig mest set og mest mødt som mig. Det har været på livs- og vidensmandsuddannelsen, og det var virkelig, virkelig værdifuldt, især når det er sådan en proces, hvor at man jo får åbnet op for en hel masse tanker, og det netop er sådan meget, meget åbent, og meget det her med at finde sine egne svar, og finde sin egen vej i tingene. Der har det virkelig været en stor hjælp, og har haft stor betydning for mig, at have de andre, og kunne læne mig op af, og kunne spare med, og også fordi, at de har jo nogle helt andre perspektiver, end jeg har mange gange, ikke? Og de kan sætte nogle andre tanker i gang. Og alligevel ved vi jo sådan, vi kan jo se, og som vi ligesom lærer hinanden at kende, at vi kender jo hinanden så dybt, at vi sådan kan komme med input og være sådan om, for eksempel kunne vi jo snakke om sådan, jeg ved ikke rigtigt med det her næste produkt i min virksomhed, eller sådan, jeg ved ikke rigtigt om det her er den rigtige retning at gå med min målgruppe, og så kan folk komme med input og være sådan, Natalie, jeg kan jo se det her, og sådan her i dig, og det kunne være fedt, hvis du kunne gøre sådan her, fordi det giver jo helt vildt god mening i forhold til sådan din egen rejse, og man bliver så tæt, og man lærer hinanden så godt at kende, at man virkelig kan få nogle værdifulde samtaler, som man kan tage helt vildt meget med sig fra. Og det er også en af de ting, som jeg ikke har oplevet andre steder, fordi man bliver så tæt knyttet på holdet. Måske er det også, fordi det er sådan et ret lille hold, at man kommer jo bare så tæt ind på hinanden. Og det er virkelig magisk. Det er der noget helt vildt magisk over det fællesskab, der ligesom bliver. Jamen, det er der. Ja, og I var jo, altså man kan sige, du var jo betydeligt yngre end de fleste, og I er en meget forskellig gruppe faktisk, ikke? Altså også meget forskellige personligheder, vil jeg sige. Meget forskellige interesser, meget forskellige i forhold til, sådan, hvor, altså mange var måske sådan nogenlunde det samme sted i livet, men nogen havde børn, nogen havde ikke børn, nogen havde fuldtidsjob, nogen, altså du var under uddannelse, altså sådan, så på en eller anden måde var I jo en meget divers gruppe, og alligevel så var I en enorm homogen gruppe, vil jeg sige, altså så det var sådan, men på nogle andre ting, altså at I alle sammen var på den her rejse, det var noget af det, I havde til fælles. Måske også alle sammen var enormt, som du også sagde før, det her at have lysten til at lære. Alle kom der med sådan
jeg vil sindssygt gerne det her, og det betyder rigtig meget for mig, og jeg vil vildt gerne bare lære noget, og jeg har også noget på spil. Altså jeg fornemmer også, og så må du rette mig, det er sådan min antagelse, men jeg fornemmer også, at mange af de mennesker, både som jeg havde sidste år og også i år, der er sådan en investering af sig selv ind i det, fordi at man ligesom har noget på spil. Det er ikke bare ligegyldigt. Det er ikke bare sådan, jeg gider ikke lige komme til undervisning eller sådan noget. Jeg tror ikke, der er nogen, der har misset undervisning, medmindre de var meget syge eller sådan et eller andet. Altså sådan, så der er også den der dedikation til uddannelsen, ikke? Som jeg tror også har en kæmpe betydning, og en dedikation til hinanden. Ja, helt sikkert. Det kan jeg helt vildt godt genkende, fordi det er jo netop, som du siger, at vi alle sammen gik ind til det med den her følelse af, at det her er virkelig, virkelig betydningsfuldt for os. Det er virkelig noget, som, altså vi investerer jo en masse af vores tid, og også en stor sum penge i, at det her skal være en start på noget nyt for os, altså uanset hvordan det så ser ud for os. Og det er jo også noget af det, der gør, at der er så store følelser på spil, og også noget af det, der gør, at man kan connecte det dybere, fordi at det kan bare ikke undgås, at der kommer følelser op, når det er noget, der er så betydningsfuldt og meningsfuldt for os. Nej, det er nemlig lige det. Det er det. Altså, der er virkelig kæmpe commitment til hinanden og til uddannelsen, og det tror jeg virkelig også har en enorm betydning. Og det her med at være committed til at ville noget nyt og noget andet, også selvom man måske ikke helt præcis ved, hvad det der nye og det der andet noget er, men man er i hvert fald klar på at finde ud af det og vil udforske og bruge tid på det. Ja. Jeg tænker her, inden vi skal slutte, om du måske lige har lyst til at hjælpe dem, der lytter med derude, fordi det kunne jo være, der sad nogen derude, som tænkte, det lyder vildt ude af komfortzonen, men det lyder også virkelig spændende. Det kunne være, det var noget for mig. Hvad tænker du, at du har jo selv stået der, hvor du var i hele den her overvejelsesfase, afklaringsproces, i forhold til at finde ud af, hvad skal jeg? Skal jeg coachuddannelse, eller skal jeg noget andet, eller hvad er det, jeg skal? Så måske kunne du sådan hjælpe dem, der lytter med lidt, i forhold til, hvad er dine bud på, hvad kan man gøre, hvis man tænker, det lyder spændende, lad mig undersøge det nærmere. Hvad synes du så, man skal gøre? Jamen, jeg tror helt sikkert, man skal for det første jo selvfølgelig mærke ind i sig selv, hvad er det ved det her, der gør, at jeg synes, det her er interessant. Fordi man lytter jo med til den her podcast af den ene eller den anden årsag, tænker jeg. Det er jo nok, fordi man er lidt nysgerrig på uddannelsen. Og hvis man går med de overvejelser og tænker, det lyder lidt spændende, men jeg ved ikke rigtigt, så synes jeg, man skal prøve, og det er jo en ting, som jeg godt kan lide at gøre, at tabe ind i den højere version af sig selv. Den her version af sig selv, som man drømmer om at være, den som man ønsker sig at være, og den person, der ligesom lever livet på den måde, som man selv godt kunne tænke sig at gøre det. Jeg synes, man skal prøve at tabe ind i den version af sig selv, og mærke ind i, hvordan vil han eller hun håndtere den her situation? Hvordan vil den person gå til det her? Vil de gribe den her chance? Vil de tage den her mulighed og sige, nu kaster jeg mig ud i det her kæmpe udviklingseventyr, den her rejse, som skal føre mig et andet sted hen, i forhold til mit arbejdsliv, i forhold til alle mulige forskellige ting. Vil de ture og tage den chance? Vil de vælge sig selv til på den måde? Eller er det noget andet, som de vil prioritere? Det synes jeg er mega vigtigt, at træffe beslutninger på den måde, fordi hvad jeg ligesom har set, og hvad jeg har lært igennem mit arbejde med mentoring, og mit arbejde med de klienter, som jeg har haft, og mig selv også, er, at vi kan hurtigt blive blændet af frygt. Vi kan hurtigt blive blændet af, hvad vi tror er det rigtige i gåseøjne at gøre, hvad vi tror, vi er i stand til, eller hvad vi hidtil har følt, at det er sådan, jeg er som person. Det er sådan, jeg lever mit liv. Vi kan rigtig hurtigt blive begrænset af vores fortid. Og derfor er det så vigtigt, at vi kigger ind i det med fremtidsperspektivet, at vi kigger ind i det som den version af os selv, som vi egentlig har lyst til at være, fordi jo mere vi kan træffe beslutninger med den del af os, jo mere vil vi også begynde at embody den version af os selv, og blive til den version af os selv. Så for mig at se, så er det sammen, man skal træffe de her beslutninger. Især sådan nogle ret store beslutninger, som det jo er, at springe ud i sådan en uddannelse som livs- og vidensmandsuddannelsen.
det synes jeg virkelig er vigtigt, at man træffer den beslutning med den side af sig selv, frem for ud for frygten. Mm. Det synes jeg er en mega god øvelse faktisk. Og jeg tror, der er sådan 2 ting, der dukker op hos mig, når du siger det, fordi noget af det, som altid er sådan en overvejelse hos mange, og måske var det også noget, jeg tror i hvert fald, det var noget, vi også snakkede om i din optagelsessamtale, men der var både i forhold til, altså der var både noget i forhold til noget tid, det her med at prioritere noget, Mm-hmm. og sådan en uddannelse som livsforvidensmandsuddannelsen, den kræver lidt tid. Den kræver både noget komme til undervisning, forberede sig til undervisning, komme sig til sin studiegruppe, men faktisk også komme sig til sine praksistimer og til at gå i gang med det her nye liv. Apropos det her med at være den næste del af sig selv her. Vi går faktisk i gang med at leve det her liv. Ja. Så der er noget commitment til noget tid og noget prioritering, og så er der jo selvfølgelig også noget økonomi, og det ved jeg jo, at det er noget, det du snakker rigtig tit om, det her med, og også det her med frygt, fordi der sker rigtig tit noget i forhold til frygt, så snart vi snakker økonomi, så kommer der sådan en hel masse røde alarmklokker, og nu ved jeg jo, fordi vi kender hinanden rigtig godt, at du har faktisk, ligesom jeg selv har gjort, investeret penge i dig selv. Og det har jeg jo også selv gjort, lige siden jeg startede min forretning, så har jeg også, selvom jeg ikke havde nogen penge, så startede jeg med faktisk at investere penge i min forretning. Og gøre det hele tiden selv. Så hvis der sidder nogen derude, der tænker sådan, jeg vil vildt gerne begynde, det lyder mega godt, og jeg vil gerne til at tage nogle skridt i en ny retning, men jeg kan mærke, at det her med særligt med penge, at der kommer noget frygt op i forhold til det. Ja. Er der noget, du sådan kunne give videre i forhold til den del? Ja, jeg tror noget af det, som tit er tilfældet, når vi snakker om frygt for at investere en masse penge i noget, er den her frygt for, at enten at det ikke er investeringen værd, eller at de penge ikke finder vej tilbage til en på en eller anden måde, at så er de bare væk ud i luften. Og der tror jeg bare, min oplevelse er, og hvad jeg kan se er tilfældet hos mennesker i det space, som vi er i, Anne, at vi fortryder ikke en investering. Vi får altid det igen, og 10 gange mere, 100 gange mere, som vi investerer. Hvad end det er sådan i kroner og øre, eller om det er i læring, i viden, i nye perspektiver, nye indsigter. Jeg har ikke fortrudt en eneste af de 150.000 kroner, som jeg har investeret i min udvikling som over tid. Jeg har ikke investeret eller fortrudt en eneste krone, fordi jeg har altid taget noget nyt med mig. Og jeg tror, for mig at se, eller min tro og min overbevisning omkring penge er efterhånden, at det er en transaktion af energi. Det er ikke, altså vi skal ikke tænke på det som, at nu giver jeg penge væk, og så er de væk for evigt, og så får jeg dem aldrig igen. Vi skal tænke på det som om, det er en udveksling af energi. Og de penge vil altid finde vej tilbage til dig. Og det er jo en af de ting, som man også kan tale ind i på uddannelsen. Det kan jeg da også huske, at vi snakkede om mange gange i vores studiegruppe, blandt andet også i undervisningen, at det her pengemindset, det er også noget af det, som man kan arbejde med, og noget af det, som virkelig er godt at få styrket. Og det er faktisk ret sundt at udfordre sine overbevisninger en gang imellem, og udfordre den her frygt. Fordi ofte så er det virkelig bare en frygt. Så er det bare noget, der sker op i vores hoved. Men jeg forstår selvfølgelig godt bekymringen. Altså jeg havde det jo også sådan, da jeg skulle investere i uddannelsen, at jeg ved om fordi jeg var jo på SU på det tidspunkt. Jeg havde ikke noget job. Jeg var bare sådan, jeg ved, hvordan jeg skal samle pengene til det. Men så skete der nogle ting, som ligesom hjalp mig på vej. Fik nogle penge tilbage i skat. Alle de her sådan forskellige ting, som også sparede op. Ja, der skete en hel masse ting. De der penge der. Ja. Og det er jo bare, universet arbejder for os, og tingene skal nok komme, de penge, du har brug for, skal nok komme, og det er, du kommer ikke til at fortryde det. Det er virkelig sådan det, der er det helt grundlæggende, at du kommer ikke til at fortryde de penge, du investerer i din egen udvikling, og i din livsglæde, og den meningsfuldhed, som du ser i dit liv. Kommer ikke til at fortryde.
det, du Og, investerer og, i. jeg, og jeg synes, det er sådan en fin ting, du lige siger her, og som jeg tænker, vi egentlig kan runde af med det her med, at det er jo netop en investering. Mm. Og en investering i sig selv, når vi investerer i noget, jamen, så er det jo også fordi, vi får et return, for det vi får jo noget tilbage. Det er jo Præcis. det, en investering er. Mm. Og ja, så det der med at begynde at se de ting, vi bruger penge på, som egentlig investeringer i noget, som giver os noget tilbage. Det tror jeg er det er en virkelig god tanke, eller et virkelig godt perspektiv at have med sig. Ja, Ja. helt enig. Og jeg tænker, at hvis dig, der lytter med, synes, at det her med penge-mindset og mindset i det hele taget er interessant og spændende, så synes jeg, at du skal gå ind og følge Natalie, og jeg lægger alle hendes links og ting og sager her nedenunder, så kan du connecte med hende på LinkedIn, og du kan følge hende på Insta, og finde hende rundt omkring. Og selvfølgelig også tage fat i hende, hvis du kunne tænke dig at arbejde med det her, eller få en snak med hende om, hvad hun kan hjælpe med. Og så tror jeg vil lade det være det sidste for i dag, og så vil jeg bare sige tusind tak for en mega dejlig snak om din rejse, om din passion og dit virke, og der hvor du står nu. Det er så fedt at kende dig og følge med og være med, og vi er jo stadig sammen, vi er jo stadig på rejse, vi er jo i Good Life, og så rejsen er jo ikke slut på nogen måde. Det fortsætter jo bare i på en ny måde, kan man sige. Så det er så dejligt. Så tusind tak for din tid, Natalie. Tak for at have mig på besøg. Det var så fedt at snakke. Det var så dejligt.